Normal latteren. De bliver frækkere og frækkere. Det er en ting. Det er fordi, de kender af banen. Jeg kan se, de kender banen. Ja, det er en anden, I havde. Men de er altså så ikke til at kende. Det er utroligt, at de ikke finder ud af. De må også kunne se linen, altså når han er på linen der. Ja, ja, men de skal ved godt, at hvis de snyder, så kommer de hurtigt herfrem, ikke? Godt. Ja, fordi hun har det der med øjet, så sidste gang forsvandt han jo. Lige ind, fordi min dyrlæge siger, der går en skygge for, så kan hun ikke se. Men der løber hun jo fint nu. Ja. Det var lige. Ja. Ja, man skal have to øjne, der er fuldt fungerende. Ja, ja. Yeah.
Frem med hånden. Sidste år, det er sikkert det samme. Ja. Publikum, de stod fuldkommen til kulisser, for de godt følte, at